og også blandt andet Rasmus Leth her. De to anfører, der hilser på hinanden nu. Begge to er faktisk blevet udtaget til den her landsholdssamling her. Så tillykke med det. Velkommen her på TV Fritid. Jeg hedder Søren Brun Jensen, og i dag der tager jeg kommentatorrollen helt alene. Og i dag der skal vi altså se en sindssygt spændende kamp mellem to meget jævnbyrdige hold, nemlig Aalborg Futsal Klub og København. Og det er intet mindre end en kvartfinale. Det første kvartfinale at gøre ud af to. Og det bliver altså spillet her i dag i Vadumhallen. Og de her to hold, jeg sagde lidt om, at de var jævnbyrdige, hvis man kigger lidt tilbage på deres historik i den her sæson, så spillede de 2-2 i den første kamp over i København. Og så spillede de altså 4-4 her for nylig, altså ikke engang for en uge siden, i en kamp, der endte med, at den her fjerdeplads den endte med at komme til København. Og den her fjerdeplads den blev faktisk vigtig, fordi at, hvis det er sådan, at Aalborg vinder i dag, og København vinder i nummer 2 kamp, så skal vi ud i en tredje kamp. Og fordi at København de fik fjerdepladsen, så bliver den her tredje kamp, det bliver altså på Københavns hjemmebane. Men jeg kan se, at der ikke er lang tid til, at de starter ned. Jeg tror bare, at vi skal til at gå til kampen. Rigtig god kamp til herude. Her kommer Aalborg Futsal Klub mod København i kvartfinalen, DM-kvartfinalen. Det burde blive en lige kamp mellem de her to hold. Den første kamp endte som sagt, eller den endte 2-2, og så spillede de for en uge siden 4-4 i Gigantium. Og det betyder altså, at København tog fjerdepladsen, som jo har betydning. Fordi at hvis der kommer en tredje kamp, så bliver det altså Københavns hjemmebane. Ja, altså det var en helt fantastisk kamp sidst, de her to, de mødtes. Jeg havde ved min side min medkommentator Lasse Jensen, og han kunne altså ikke komme i dag, så jeg må tage chancen her alene. Her har vi kampens første afslutning af Thorleifsen her. Jeg beklager, hvis jeg hoster lidt en gang, men jeg har lige fået sådan en lille påske-influencer-ting. Så måske er det fint nok, at jeg står heroppe alene i dag. Her er det Rasmus Leth, der fører bolden frem og skyder. Lige mærke. Godt spil her, Aalborg. Og så har vi kampen med første scoring. Og det er Rasmus Leth. Det var altså hurtigt. Københavns scoret her, det er Isaias Lacour, der får den afrettet. Lidt heldigt, men det tæller. Først skifter deres første kæde ind igen. Åh, Thor Leifsen scorer her. Sikker. Står det altså 2-1 til København. Ja, Thorleifsen her, der scorer, han jeg var lige nødt læse en artikel om ham. Han var sådan set den første grønlander, der har spillet Champions League i futsal. Det gjorde han i 2020. Dengang der spillede han for Gentofte. Og det var sådan set en stor nyhed på KNR, som er det her store grønlandske medie, man kan sammenligne lidt med Danmarks Radio. Og han er altså sidenhen skiftet til København Futsal. Måske for at få spilletid, det er lidt svært at sige. Det er altså også svært at komme på
på Gentoftes hold. Det er bare Danmarks bedste futsalhold. Der er ikke så meget at sige til det. Og sådan en klar favorit til det danske mesterskab. Den evige tor efterhånden, Jørgen, de spillede jo i går. Og vandt en klar sejr over Sønderborg på udebane. Så de ligger også lunt i svinget til at gå videre til semifinalen. Og Jørgen, det tænker jeg ikke kan gå galt. Og faktisk så kan jeg se, at Benarti, Jørgens træner, han er på plads her i dag. Så han er her jo nok lige for at kigge den kommende semifinale modstander ud. København her i deres, med den her første kæde, som de er på banen nu, det er altså et fremragende futsalhold. Med Thorleifsen, Dragovic og Musa og Mansour, det er virkelig en flot A-kæde. Virkelig stærkt hold, de kan stille der. Bygger op. Der er ikke frispark. Det er Musa. Gode detaljer her, og frispark af Thor Leifsen. Der virker en lille smule låst lige nu. København, de har det fint med at stå kompakt, og Aalborg har lidt svært ved at komme igennem. Flot til Dragovic, tilbage til Musa, til Mansour. Fin bevægelse
ellers i den her sekvens fra København. Så har vi København i en kontra her. Og så bliver det Thor Leifsen. Så 3-1 til København. Ja, det har altså været, når de har den her kæde på banen, at de scorer København. Altså, det er... Det er altså bare en giftig kæde, de har der, synes jeg. Og også alle sammen er spillere, som har været inde omkring landsholdet også, ikke? Thorleifsen var nok for det grønlandske landshold, men jeg ved også Mario Dragovic. Han har i hvert fald været på landsholdet, været udtaget til det. Han var udtaget til Nordic Baltic Open Cup, eller hvad den hed, oppe i Jørgen. Men der skulle han simpelthen tage sin elektriker-eksamen. Så der kan han ikke komme. Og det betyder så, at man udtog Lyngø fra Vesterbro. Ja. Det bliver så 3-1 til København her efter første halvleg. Vi er tilbage efter en kort pause. Så er vi snart klar til at komme i gang, og det er jo altså Aalborg, der er bagud. Og der skal altså ske et eller andet drastisk, for man kommer tilbage i den her kamp. Eller drastisk. Man skal i hvert fald op og score 2 i første omgang. Og så må man tage den derfra. Det er jo som sagt 2 hold, der har for vane at spille uafgjort med hinanden. Det har de i hvert fald gjort i den her sæson. 2-2 og 4-4, så... Statistisk set, så kommer Aalborg jo op og udligner. Men det er jo ikke altid sådan, det er. Det er jo altså det første af 2 opgør i kvartfinalen i futsal-ligaen. Hvor man altså spiller ude og hjemme. Og København, der giver op. Kom vi til at nulstille hele... instrumentbrættet her. Så vi genstarter. Vi skal lige have tiden med. I dag der er det jo en DBU, der stiller med en tidstager. Jeg synes, det plejer at være en klubben, der normalt sidder med tidstageren. Det er jo måske fordi, på grund af vigtigheden af kampen, det er jo en kvartfinale. Nå, men Københavns A-kæde, de kører videre. De har været rigtig gode i første halvleg. Og Thor Leifsen, blandt andet, har scoret 2 gange. Han er med 11. Uha, tæt på her, Dragovic. Jeg var også lige her i pausen med at tale med Benacci, Jørgens træner, som også er til stede her. Jeg spurgte ham selvfølgelig, om ikke han var godt tilfreds med kampen i søndag, og det var han selvfølgelig. Så det så rigtig godt ud. Jørgen, der jo vandt 5-1 ud over Sønderborg
og lægger sig lunt i svinget til semifinalen, må vi sige. Det, der skal gå meget galt, hvis ikke de, hvis ikke de går videre til, til semifinalerne. Gentofte, de vandt også 4-0 over. Åh, god. God aflevering der til Jakob Lundby Søndergaard, der spillede sin, sin lillebror Jeppe. Godt spillet her, Musa. Og det er Mario Dragovic, der rammer støjten. Så har vi Rasmus Lett igennem. Fremragende målmandsspil. Og så scorer Mario Dragovic helt overlegen her. Til 4-1. Rigtig, rigtig køligt lige rullet under. Ja, det er jo selvfølgelig Christian Søndergaard fra Aalborg med nummer 6 og, og Jakob Søndergaard. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte ham Jeppe. Men, Der er altså også en del brødre på det her. Oha. Øj. Mario Dragovic rammer indersiden af stolpen. Aalborg er så totalt for hælene lige nu. Og som sagt, der er lidt forskellige brødrepar på, på det her Aalborg-hold. Så som tid så roder jeg lidt rundt i navnet, det beklager jeg. Der er også Mads og Rasmus Let. Og for at det ikke skal være løgn, så på Københavns bænk, så sidder Lasse Let, den tredje letbror. Og så har vi også Jakob Jørgensen og Jeppe Jørgensen. Det er der, hvor jeg måske lige kom til at blande kalde en fra Jeppe Søndergaard. Men det er selvfølgelig Jakob Søndergaard og Christian Søndergaard. Så der er lidt forskellige navne her på, på det her Aalborg. Brødernavn på det her Aalborg. Ja, så 4-1 til København. Men der er en grund til, altså Mario Dragovic, han er simpelthen en fremragende pivot. Der er en grund til, at han også bliver udtaget til danske landshold gang på gang, så ikke jeg har forstået det. Og det så man jo blandt andet i hans afslutning, ikke? Altså vi så Rasmus Lett, han havde en afslutning inden alene med målmanden, og så ser vi jo, hvordan Mario Dragovic, han helt køligt bare lige ruller den rundt om målmanden. Han er altså en klinisk afslutter, Mario Dragovic. Ja, som sagt, Gentofte vandt også 4-0 i går over Viborg. Det siger lidt om, hvor meget en sorteper det var, Viborg egentlig fik i det her opgør om fjerdepladsen. Hvor man et minut før tid, tæt på her, hvor man et minut før tid faktisk sidder med fjerdepladsen, fordi at København og Aalborg her, de spiller uafgjort. Og man selv var foran mod Sønderborg. Og det betød jo, så havde Viborg og Eastside altså taget den her fjerdeplads. Men det gjorde man ikke, fordi Sønderborg de scorede to gange og vandt kampen. Og derfor fik man så to kampe mod Gentofte.
Det er jo bare det hold, som alle gerne vil undgå, tænker jeg. Gentofte. Vi så dem for nylig her i Vanumhallen også udspille Aalborg. Og de spiller altså bare flot futsal, det må vi sige. Der er ikke rigtig nogen, der spiller på det niveau. Jeg tror, Jørgen på en rigtig god dag kan måske komme derop af. Grund til, at de er mange dobbelte danske mestre. Jeg tror, de har vundet mesterskabet, det danske mesterskab 8 eller 9 gange i træk. Så der er sådan lidt, jeg ved, hvad skal man sige, Glasgow Rangers over det. Det er jo sådan i for eksempel den skotske liga, der er der kun to hold, der vinder mesterskabet, ikke? Det er Celtic og Rangers. Så. Og her flot spil her i København. Det ser svært ud for Aalborg, og man skal jo virkelig, ja, nu er kampen jo over, og nu skal jeg passe på med at dømme nogen ude, men lad os bare sige, at man taber den her kamp, så skal man jo over og vinde over i København. Og hvis man gør det, så får man endnu en kamp i København. Så der er to kampe på udebane, hvis det er, man skulle vinde den næste. Men hvis man skal opsummere Aalborgs sæson lidt, så vil jeg jo sige, at det vel er acceptabelt, når man har nået den her kvartfinale. Jeg ved ikke helt, hvad de sportslige ambitioner har været. Men det, jeg har hørt, det var, at man i hvert fald sigtede efter den her kvartfinale. Dragovic, han brænder helt. Han ærger sig. Ja, det bliver altså meget farligt, når man har den her akade inde, ikke? Nej, det var så ikke så farligt. Med Musa og Thorleisen og Mansour og Dragovic. Så bliver det lynhurtigt farligt. Ja, altså, hvis man sammenligner Aalborgs sæson med sidste sæson, så havde man jo i sidste sæson sådan noget nedrykningsspil og oprykning, eller sådan noget slutspil og oprykningsspil, ikke? Hvor man lidt tidligere på sæsonen delte ligaen i to. Det har man ikke valgt at gøre i år. Man er lidt tilbage til det her knockout-system. Rasmus Lind her tæt på. To rigtig flotte redninger der. Han har stået godt i dag dernede, Baxi fra København, der har bolden her.
der bliver kæmpet for det nu fra Aalborgs side. Det er fint. Så sidste sæson, der havde man der knækkede ligaen over sådan lidt tidligere end man har gjort nu, og så havde man altså det her nedrykningsspil. Og det var altså sådan lidt deprimerende at se de her hold. Der var det jo for eksempel Brøndby og Albertslund og Aalborg og Viborg. Og så FC Fjordbold, der mødte hinanden i det her nedrykningsspil, og det var nogle kampe, hvor der ikke var så meget sådan sportsligt på spil før til allersidst, hvor det der var tre hold, der lå og kæmpede om at undgå nedrykning. Viborg og Brøndby og så Aalborg her. Og hvis man sammenligner den her sæson med forrige sæson, så må vi sige, at det har været en væsentlig bedre sæson for Aalborg. Fået nogle gode resultater. Det andet så slog man med Jørgen her i Vadumhallen 4-2. En fantastisk kamp, hvor Aalborg simpelthen bare spillede en sindssygt god kamp. Også mod et Jørgen-hold, der ikke var hvor de skulle være, må vi bare være ærlige at sige. Og godt lavet her. Ja, Musa nummer 7 for København. Han er han er altså bare en dygtig spiller. Virkelig højt teknisk niveau. Og jeg har tidligere tæt på her. Meget uheldigt, at København ikke udbygger deres føring. Men ved siden af, at jeg laver det her på TV Fritid og det her livestream her, så har jeg også ved siden af haft en lille chance for divisionsforeningen, hvor jeg streamede 3. division, og der har jeg altså tidligere filmet en 0-0 kamp mellem Vejgaard og Ishøj, hvor Musa også var med, og ham kårede jeg faktisk til man of the match i den kamp, fordi han var rigtig god. Så altså, han er også en god udespiller, og det var simpelthen fordi han var næsten umulig at få bolden fra. Rigtig dygtig pasningsspiller. Spillet til Lacour, og han prøver at loppe den over. Arh, det virker rødvildt her fra Aalborg lige nu. Så som sagt, så Aalborg har haft en lidt blandet sæson, hvor man jo
har virkelig, når man har haft ramt sit topniveau, har spillet fantastisk futsal med masser af tempo. Og man har virkelig haft en fornemmelse af, at de og nærmest har kunne slå alle. Undtagen måske Gentofte, ikke? Så det har de jo også gjort nærmest i den her sæson, ikke? Flotte resultater. Ellers udmærket spillet der. Jeg kan gøre den som armer den, ikke? Godt lavet her, Ignacio. Jeg glemmer lidt det der bagerste stolpe-princip, som vi har jo haft nogle af vores eksperter op og snakke om flere gange. Altså det der med, at man altid skal spille på bagerste stolpe. Og i den situation der kunne Ignacio have spillet Jakob Jørgensen fri ved bagerste stolpe. Det der med at gøre chancen større, man har blandt andet set, fin afslutning. Altså at København har gjort det et par gange. Ikke, når man kommer i en en-mod-en, nærmest med målmanden, og så spiller man en spiller, der kommer løbende bagfra, eller kommer til den ene side. Et halvt minut tilbage af kampen, og der står altså 4-1 til København, og selvom Aalborg presser, så altså virker det lidt rådvildt, ikke? Og så kan vi se, at nu sætter København A-kæden ind, pludselig Kure. Det plejer at betyde mål. I den her kamp. Det er så Esaias Lacoure derinde i stedet for Thorleif. Ej, de bytter så også nu, så Christian Søndergaard, der fik skudt, men lidt fra spidsvinkel. Måske. Flot spil her. Ja. Og Gustav Friis. Ja, der var noget af det rigtige. Hvis Aalborg skal tilbage i den her kamp, så er det sådan et spil, der vi skal have noget mere. Men der var det altså med helt og to. Flot spil af Aalborg. Og måske giver det lidt tro på tingene. Yeah.
var det Jeppe Jørgensen, Jakob Jørgensens lillebror, og altså endnu en af de her mange brødre på Aalborgs hold. Små 6 minutter tilbage. Så er detaljer her. Musa. Skyder den i siden af det. Så har vi altså time out. Så kan vi da også lige sige, at nu hvor vi er ved afslutningen af den her sæson, og vi har de her sidste semifinale og kvartfinale og finalekampe tilbage, så kan vi også godt lige tale om, at vi har fundet en oprykker til Futsal-ligaen, og det er Hundested. De skulle i virkeligheden have mødt Vesterbro her for Aalborg i en playoff, men Vesterbro er altså trukket sig. Og det betyder, at Hundested er derved at rykke op. Og det var en helt tæt kamp mod Odense, som i hvert fald kamp 2, hvor den nåede ud i overtid efter en uafgørelse, så vidt jeg forstå, i anden kamp. Nå. Men Aalborg har så taget målmanden ud, og det får man altså kapitaliseret på her i Sumer Breum. Så står der altså 4-2. Så får vi altså spænding lige pludselig her med 5 minutter tilbage. Det er frispark her til Dragovic. Der ender i en sandwich mellem Gustav Friis og Ignacio Di Moreno. Eller Moreno Roche. Han har slået sig. Det er jo et flot navn til en mand, der bor i Aalborg. Javier Moreno. Ignacio Roche. Og en af de her spillere eller trænere, der giver Aalborg sådan lidt spansk islet. Vi har jo også en spansk træner, Ruben Calero. Svale Andersen, der fik skudt af her ind i muren.
Ja, men kampen for en uge siden, den endte altså 4-4, så... god redning der, Markus Christensen i Aalborg-målet. Aalborg kører overtal igen. Godt spil her i Aalborg, så der er altså frit mål. Godt kom ind der, Rasmus Lett. Han får afsluttet. Ja, det er meget tæt på 3-4 der. Rigtig god redning der ned igennem. Københavns målmand har altså stået rigtig godt i dag. Det er altså direkte. Københavns målmand. Men det ser godt ud, det her overtalsspil lige nu. Igen. Kommentators køres. Jeg når lige at roste. Ja, okay. Det er jo sådan, samtidig når man står og kommenterer, så kan man stå og roste indhold for at gøre det godt. Og så spiller de bolden direkte over til modstanderen. Sådan er det. Det er sket mange gange. Minutter 24 tilbage, og så 2-4. Og vi skal altså ikke have mere end bare lige en scoring til Aalborg her, så er det hele fuldstændig åbent igen, altså. Han har altså været tæt på et par gange. Godt spillet her, Aalborg. Rasmus Lett. Christian Søndergaard. Ja, fantastisk takling af Lacour, der viser, hvorfor det er, han er anfører. Jeg har altså set ham flere gange dernede i sådan nogle glidende taklinger her. Så har vi igen et skud på mål, og målmanden. Det er heller ikke så tit, som målmanden får lov til at score. Han skyder altså konsekvent på målet. Ja,
2 minutter og 36 tilbage. Flot der, Mia Davishani. Godt spil her ellers, Aalborg. Sulu Bavn sparker over. Se Jakob Jørgensen, han stod ærget, så han stod ved bagerste stolpe, ikke? Og jeg synes, det var lidt tyndt, det frispark der. Altså, han ruller jo egentlig bolden under modstanderen der, Jakob Jørgensen. Godt brysttænding der. Gustav Friis, der efter sigende ikke kan lide at hætte til bolden, fordi han har slået hovedet. Ja, Aalborg passer rigtig, rigtig intens lige nu. Det skaber selvfølgelig nogle huller. Godt taget der, Markus Christensen. I Aalborg-målet griber simpelthen Simone sig med. Og så har vi Jakob Jørgensen. Ej, igen. Det har bare ikke været hans dag i dag, synes jeg. Han har haft flere en mod en med målmanden, som ikke er gået så godt. Et minut og 35 tilbage. Det ligner altså en Københavns sejr. Hvilket giver dem et rigtig godt udgangspunkt. Men altså, man skal på ingen måde dømme Aalborg ude. De kan snilt tage derover i København og tage en sejr. Det er bestemt ikke umuligt. Så har tæt på her i København, man rammer ikke målet igen. Er det tredje gang, fjerde gang måske, de har prøvet at skyde mål fra en banehalvdel uden held. De er også gået i overtal her. Et minut tilbage. Søndergaard. Godt komme ud der. Og så har vi en træn masse udenfor. Rødt kort. Det betyder, at København jo tager ind. Nu er jeg karantæne. Mansour får også et gult kort. Baxi, han får altså rødt kort for at tage den uden for feltet. Og det betyder, at København de skal spille kampen færdig med fire mand. Måske en lille chance her til Aalborg med 30 sekunder tilbage. Man har altså virkelig overtalt nu, fordi man i forvejen også spiller med overtalt. Der er rigtig meget brok her. Rødt kort til Københavns træner også. Det er jo helt tåbeligt, fordi nu står man jo uden to vigtige nøglefigurer i den omvendte kamp over i København, ikke? Altså, man står uden træner og målmand.
Det er jo helt tåbeligt, fordi man fører 2-4 og ser ud til at få en sikker sejr, ikke? Nå, lad os se om Aalborg, de kan lukrere lidt på det her. Aalborg kan få noget ud af den. Der er hånd på. Det er Mansour, han får gul kort, han får rødt kort med. Det er altså helt bananas her i Vadumhallen. Mansour, han får højst sygt rødt kort nu. Rødt kort, ja. Lad os se. Jeg ved ikke, hvad han... De skal jo spille færdigt med to markspillere og en målmand. Fuldstændig vanvittig regning. Altså en sikker København-sejr lige pludselig. Og virkelig meget vred over på Københavns bænk her. Som også nok vælger at tage en timeout herefter. Hold da op, sikke en afslutning. Det er jo det, der er så fantastisk ved den her sport. Det er simpelthen så uforudsigeligt, og lige pludselig så kan Aalborg altså komme op og få uafgjort. Det kræver, at man scorer i første omgang på den her. Og det gør Rasmus Lind her. Og så har man altså 25 sekunder. Ej, jeg har misforstået noget omkring det røde kort. De har altså 4 markspillere ude. Jeg ved ikke, hvad det er, der bliver diskuteret. Der er gang i dommerne her. Sådan som jeg har forstået det, så er det jo også sådan, at når man har fået rødt kort, så er der 2 minutter med en mand i undertal. Jeg ved ikke, det kan også være, jeg er ikke helt inde i reglerne. Nå, der bliver spillet videre med fuld hold. Sådan sekunder tilbage. Sekunder tilbage. Det
viser Mario Dragovic bare stor fysik. Og så har vi altså 5 sekunder tilbage. København vinder altså 3-4. Der er den her diskussion, den fortsætter, altså det er jo, jeg tror det handler meget om det her med, om København skulle have haft en spiller ude, altså når man har fået det her røde kort. Nå, men kampen den ender så 3-4 til København i det første kvartfinalopgør, det betyder, at Aalborg skal over og vinde i København, og man kan sige, at når man både har træner og Martin Mansour ude og målmanden ude, jamen, så har man i hvert fald fået lidt bedre muligheder for at tage en sejr. Men endnu et godt opgør, hvor man må sige, at København i store dele af kampen var bedre, specielt når de havde deres A-kæde inde. Spændende bliver det, om Aalborg kan tage til København og rejse sig med en mandfolkepræstation derovre. Det er ikke umuligt. Men til sidst vil jeg bare sige tak, fordi I har set med. Jeg hedder Søren Brun Jensen.